Hele vores rejse til Maldiverne er arrangeret af Voyage Travel, og vi bor på øen Cocoon Maldives. Vi har selv betalt for hele rejsen, så det er ingen reklamevideo, I kommer til at se, men en familieferie med mor, far og søn. Vi sidder lige nu på et hotelværelse i København, ude ved Lufthavn. Grunden til, at jeg lige visker lidt, det er fordi, at min søn han sover altså derovre. Og om 2-3 timer, så skal vi faktisk i luften. Vi skal flyve. Vi skal nemlig en tur til Maldiverne, og det skal jeg, Hamilton, og så min kæreste Dorte, som kommer lige om lidt. Det er altså en træt dreng. Han får lige sin middagslur, inden vi skal afsted. Lige mellemland i Dubai, så flyver vi videre fra Dubai, og skal vi fra Dubai til Malé, som er hovedstaden på Maldiverne, og så med en vandflyver derfra. Så vi skal med 3 fly. Det bliver noget af en rejse, og med en næsten 2-årig knæk. Lad os nu se, om det bliver en behagelig flyvetur. Så nu siger vi altså tak til udsigten her, og så er der altså bare afsted. Så er vi i lufthavnen til at få tjekket vores bagage ind. Så er der kommet flybilletter. Er man klar til Maldiverne? Har du fået bamse med? Godt. Spise en fisk. Ja, hotdog måske. Spise en rød bæl. Nej, hvor sjovt. Og jeg har fået en lille hule hernede. Kan vi se land? Du er bare i lufthavn, for lige falder han i søvn lige inden. Det håber han ville sove lidt mere på turen. Hvad han faktisk over, indtil vi lander på Maldiverne? Vi flyver om 2 timer. Flyet var en time forsinket. Jeg kan ikke få den her. Har du problemer? Ja, jeg kan ikke få den her. Ligger putte mor i stedet for. Så er vi klar til næste fly. Midt om natten. Det er en lang tur det her. Jeg tror ikke flyveren den er lige så fyldt den her gang. Det andet fly var fuldstændig proppet. Det var nok også derfor, at det blev lidt forsinket. Vi har fået noget bagage. Så er vi kommet til Maldiverne. Det er en lille smule vådt, og det blæser en del. Der er nogle store bølger, kan man lige nyde udsigten. Spændende! I får lidt mamse, inden vi skal flyve igen. Så har man lige fundet sig til rette. Kom ind i en lounge. Ja, vi skal flyve om en time. Skal vi med vandflyver? Ja, det bliver godt. Spændende! Det er spændende, hva'? Prøv at se alle de vandflyver i baggrunden. Ja. Vi skal snart ud og flyve med en af dem. Se, hvor fint det er, hva'? Ej, hvor det blæser. Det blæser, man kan slet ikke høre noget. Hvad sker der herinde? Nå, det er Hamilton, der leger her. Hvad laver man? Et. Kan jeg så snart ud at flyve? Så skal vi med vandflyveren. Ej, hvor det blæser. Så skal vi ud at flyve. Så er vi klar. Så er vi klar. Skal vi op at flyve? Får lige lidt hjælp her. Det er nok ikke den bedste dag i dag at se selve øen, så jeg håber, at det bliver bedre en af de andre dage. Har man lige fået velkomstdrink? Ja, men sådan har jeg smagt, nu ved han ikke mere. Nå, mor og far, vi ses. Hvor skal man hen? Får vi lige lift hen til værelse. Vi kan bo i sådan en beach suite. Så har vi altså fået fat i vores beach suite. Ligger lige herinde. Er lige skiftet til et større kamera. Havde kun et lille kamera med i flyveren. Hvad laver I? Hamilton. Og en bille. Man hygger. Og så seng til mor og far, der har stået velkommen her. Der var en eller anden, der synes han lige kunne lege lidt med det, inden far han kom. Og nu til noget lidt specielt for toilettet. Faktisk ikke indenfor, det er faktisk udenfor. Så toilettet, det er faktisk herude. I det fri. Ej, der er selvfølgelig taget der. Så når vi skal i bad, så er det altså udenfor. Skal man på toilet? Det bliver en oplevelse i sig selv, det har vi ikke prøvet før. Tror du, hun er ikke helt tilfreds, eller hvad? Jo, det bliver bare spændende. Så har vi vores lille altan herude. Jeg har snakket med dem om at få lavet en opgradering på et tidspunkt, hvor der måske kommer en lille pool, eller vi kan komme over i en af de her vandvillager. Men det ser vi, om vi ikke lige kan strikke sammen senere på ugen. Hvis I glæder jer til at se den her video, og glæder jer til at se den her uge, lige så meget som vi glæder os til at være her i den her uge, så like gerne video, det vil sætte kæmpe stor pris på. Som sagt, vejret i dag er ikke lige tip-top. Dejlig temperatur, men det blæser lidt. Der er kun en af os, der har sovet, og det er ikke dig. Det er dig. Du er den eneste, der har sovet i flyveren. Og far har måske lige en halv time på et tidspunkt. Så far og mor har faktisk ikke rigtig sovet i 24 timer. Det må være 24 timer. Men hvis du har en lur, så kan det være, at far og mor tager en lur med dig. Jeg tror, at gå ned og tager en dukker her i friske vind. Ikke Maldiverne vibes endnu. Og så er jeg sikker på, at når bølgerne de ligesom er væk, så bliver det endnu mere klar. Så bliver det her lækre vand, som man ser mange steder. Man kan måske ane en lille smule. Glæd jer til i morgen, eller en af de andre dage, hvor vejret forhåbentlig er bedre. Er man kommet til Maldiverne? Kommet til Maldiverne for første gang i sit liv. Nu skal vi ud og gå tur. Prøv at høre her, når man trykker på ringklokken. Det er mærkeligt.
Jeg trykkede på den før, så var han flad og grin. Nu udforsker vi lige øen lidt. Nu går vi lige rundt her på Maldiverne. Det bliver en lang video den her, men forhåbentlig den god. Og så til noget, som jeg slet ikke vidste, at de havde her på øen. Det her de har ikke reklameret med nogen steder, men de har åbenbart en lille fodboldbane. Og nu har jeg ikke taget alt fodboldudstyr med, fordi jeg troede ikke, at de havde en fodboldbane. Så det er en futsalbane. Lille futsalbane. Skal vi ind og lege her en af dagene? Det kunne jeg så godt lige have reklameret med, så har jeg taget noget andet udstyr med. Jeg klager dig ikke. Skal vi have noget frokost? Inden Hamilton skal have en lur, og så skal vi have en lur. Venter man lige på mor, hun finder noget mad. Hvad skal vi vælge? Og så er vi altså kommet dertil, hvor vi skal have en lur. Og jeg tænker egentlig bare, at vi stopper med at filme for i dag. Og så ses vi bare i morgen, hvor vejret forhåbentlig er lidt bedre. Lidt mere sol, og vi kan filme meget mere. Det har været en lang dag indtil videre. Vi har nærmest ikke sovet i 24 timer, så nu skal vi sove. Godnat. Så er vi kommet i pool. Og solen skinner. Prøv at se, hvor solen skinner. Her mor har... Der kommer den. Skal det lukke op her lige pludselig, hva'? Ja, det er ikke dumt. Kaster lige med ting. Kommer man lige nu? Så man godt... Tjek lige vejret nu. Blæser dog stadig en del, når man kommer herud. Så er der pause. Vandpause. En lille hule. Hvor vil du gerne have kikse? Hvad er det, lille kiks? Kan du have den? Må se. Det er dem, du godt kan lide, mor. Godt skud. Hvad er det, man siger? Det her, det er altså det, man forbinder med Maldiverne. Bestemt klart vand. Virkelig lækkert. Det bliver ikke meget bedre. Og så har vi de her vandvillaer herude, hvor man bor hen over vandet. Nu filmer jeg ikke lige så meget nu, fordi jeg regner med, at en af dagene, så kommer vi til at bo derude. Jeg tror faktisk, der er en haj herude. En lille bitte haj. Der har vi den lille haj. Kom herover. Kom herover. Sker der det, at fordi det blæser, tror vi, at min ene klipklap, den er blæst væk. Der er kun en. Den er røget derude. Åh, jeg kan se den. Ej, den er helt derude. Nu ved jeg godt, at jeg sagde før, at jeg ikke vil tage ud på broen herude, hvor vandvillerne er. Men jeg tror altså, at min klipklap, den er røget derude. Så nu prøver vi lige se, om vi kan få fat i den. Ja, det er altså sådan her, det ser ud. Se om vi kan finde. Jeg ved ikke om man kan se det, men der er en to store fisk der. Er så meget lækkert herude. Jeg tænker vi leger en af de her en af dagene. Nu skal vi altså finde den klipklap. Så håber jeg ikke at den anden den er rød vand, når vi er på vej tilbage. Jo, den er derude. Den er lige der. For desværre jeg må lade den ligge. Vi har jo ikke adgang til en af hytterne, så jeg kan ikke rigtig komme op igen. Der er ikke en stige nogen steder. Skal nok være en eller anden, et eller andet sted, hvis man nu falder i. Der er faktisk to drenge ude i vandet. Nu vi er her, så går vi altså lige ned i enden. Håber I kan høre noget, for det blæser altså lidt. Lækkert vand hver gang man kigger ud. Så nærmer vi os inden. Nyd lige det her. Det kan altså noget det her. Nu skal vi lige se om de to drenge, de har fundet min klipklap. De har fundet min klipklap. Thank you so much. Have a nice day. Made it. Yes. Men i hvert fald tusind mange gange tak til de to drenge. Nu må vi hen og se, om vi er fuldtallige. Og så er vi altså hen ved døren og se, hvad der ligger her. Yes, yes, yes. Så er vi fuldtallige. Spiser du slik? Er det lækker? Er det lækker? Halløj! Nu er der kommet lidt skyer, så derfor er solen ikke lige så meget fremme. Men her kan I altså se den anden side, som er, jamen, den er virkelig lækker. Så har man altså stranden hele vejen ned hen til enden der, hvor vandvillerne de så er. Så det er om på den anden side af, men vandet er altså lækkert her. Der er bare mere af det mørke på bunden. Jeg tror, det er græs her faktisk. Så næsten helt vindstille herover. Nu blæser faktisk en lille smule herude, men går man lige 10 meter derop, så er der faktisk ingen vind. Og det blæser altså som sagt en del i dag. Det er skønt at være på den her side. Nu er solen også lidt væk. Og når solen er væk, så er vandet ikke lige så klart. Det ser selvfølgelig helt klart ud her, men når solen er fremme, så giver det altså helt klart et bedre billede af vandet. Det bliver nok en lang video, I bliver vidne til her, men jeg håber, I kan lide det indtil videre. Vi kommer til at filme det lidt i bidder. Jeg gider ikke rundt og filme konstant, så det bliver lidt bidder og forskellige ting fra dag til dag. Vi har også spist morgenmad og alt muligt i dag, det har I selvfølgelig ikke set, men det får I lov til at se en af de andre dage. Så filmer vi sådan lidt af hvert, i stedet for at filme det samme hver dag. Solen den går ned ved klokken 6, så der er nok en time tilbage, og når solen går ned her, så går den virkelig også hurtigt ned. Så man skal huske at nyde de lyse timer her på Maldiverne. Husk, at man jo altid kan følge med over på Instagram, hvis man gerne vil have meget mere. Og selvfølgelig også TikTok, der kommer de længere videoer her på YouTube, og så filmer vi nogle små ting til de andre sociale medier. Det var der først 18.30. Se om Hamilton han kan få nogle fisk. Fodrer man fisk? Prøv at kaste en. Eller er det ikke dig? Spis den selv. Prøv at kaste en. Kast. Sådan. Prøv at kaste en til. Ned i vandet.
dygtige. Der kommer Hamilton og Dorte. Vi har fået nummer 415. Og I har slet ikke set det endnu, så I får lov til at se det for første gang sammen med seerne. Sådan. Er du klar? Jeg vil sige, udsigten er altså helt vildt. Hej, lille bitte dag, du skal sove i. Ja, vi skal sove, og så er der badeværelse. Nej, jeg er en badekar. Ej, hvor bliver det hyggeligt. Nu. Det bliver simpelthen hyggeligt. Hvor fine. Jeg vil lige åbne døren, jeg kan ikke se noget her. Se, det er jo helt fantastisk ud. Så kan far lige hoppe ned og bade med dig her. Okay, ikke imponeret. Ikke imponeret. Jeg er i gang med at gøre trappen ren. Den der krabbe. Livredderen er bange for krabber. Jeg stod deroppe og kig. Det kan altså noget det her. Skøn ferie på Maldiverne. Til jer der har fulgt med, ja, I ved jo, at jeg godt kan lide at lege med en fodbold, så den skal vi selvfølgelig også have frem i. Så meget lækker og lige er vanvittig her. Sådan her ser det i hvert fald ud herinde. Der er måske lidt bedre lys nu. Og ja, her har vi altså badeværelse. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan filme det fra en anden vinkel end før. Det kan være, det er lidt lettere at se nu. En vandvilla skal vi bruge en nat i. Vi kunne godt have taget flere nætter. Det kostede faktisk ikke så meget at opgradere. Men i og med, at vi har Hamilton med, hvis han går rundt derude en gang imellem, vi skal hele tiden holde øje med ham. Det skulle vi ikke hen ved den anden, der kunne han godt gå ud. Og så glæder vi os også til at vise jer, der hvor vi skal hen næste gang. Det kan også være, at den her den er lidt mere for mor og far, og så de andre lige for dig. Børn lige er bare nuttet, når de sover. Ja, det er fint. Så nu skal vi ud og lege. Ja, nu går den ikke længere. Nu skal der altså leges med bolden og trænes. Løbes lidt. 2 dage uden. Eller faktisk næsten 3 dage uden. Det er næsten rekord. Så skal vi ind og lege på banen her. Jeg kommer lige med på de sidste 2 ture. Så får man holdt for lige. Ej, jeg kan ikke løbe mere. Sidste. Kom. Jeg så ikke dem alle. Men der var mange sprints. Først var det 20 i første omgang. Jeg var så i anden omgang lidt færre. Nu har vi altså fået trænet lidt for første gang hernede. Jeg kan godt mærke, at benene de er lidt tunge. Da man faktisk har haft hvile et par dage, og så tænker man, jamen så burde benene være mere klar, men jeg synes altid, når jeg kommer til udlandet lidt i varmen, jamen så går der et par dage, før kroppen den vender sig til varmen. Restauranten, hvor vi spiser morgenmad og frokost, den hedder Octopus. Masse lækre ting her. Pandekager og french fries. French toast. Så ja, det er morgenmads buffet. Yoghurt. Til morgenmad. Jeg skal ikke spise kniven da. Kom. Far er allerede spist færdig. Han er en lille charmetrol. Han charmerer sig ind på alle damerne hernede. Nogle gange kan man faktisk godt få ro til maden. Fordi han lige går en tur med damerne. Løber man i mors på. Så er jeg på vej hen til hytten igen. Vi skal tjekke ud fra hytten her kl. 12, og så skal vi faktisk hen i en anden hytte, som så ligger nede ved stranden. Der er der en halv time til, at vi skal tjekke ud fra vandvillaen her. Hallo. I saw someone yesterday. You almost hit the... Så skal vi altså hen til den nye hytte. Transporteret i en buggy. Tid til igen. Den er låst op.
bum. Og ja, det samme som før. Udenfor. Bruseren. Toilettet. Nu skal vi så til at bade udenfor igen. Men den eneste forskel på den her, og den vi boede i, lige da vi kom herned, det er, at der er noget udenfor, som vi lige skal tjekke, som Hamilton bliver rigtig glad for. Så kan man gå ud her og gynge og sidde i sofaen. Man kan altså også tage en lille bitte svømmetur herude. Så vi har altså vores egen lille pool herude. Så tænker jeg lige, at jeg filmer ved frokost. Nu filmede vi lidt ved morgenmaden, ikke så meget. Jeg tænker ikke, at det er så spændende at se. I aften skal vi spise hen på en restaurant, der ligger hen ved vandvillerne. Det er faktisk det første hus, man ser, når man går ud på broen. Der skal vi spise. Det skulle være et rigtig lækkert sted. Så der tænker jeg helt klart, at vi prøver at filme lidt. Det er først klokken 8 i aften, og der er altså mørkt her allerede klokken 6:30 om aftenen. Så er der pasta og pesto. Så er der en masse lækkere grøntsager og frugt her. Den her ser god ud. Så er der fyldt godt op og ris. Så er der mad til Hamilton og mad til far. Der er selvfølgelig flere ting deroppe. Det er lidt svært at vælge, når det er buffet. Slet ikke tid til at spise, vel? Nej, ikke tid til at spise. Men hvor ser man egentlig? På YouTube, hvor I ser den. Lækkert. Der er en, der har fået øje på svømmingpoolen. Så skal der snart dykkes, far. Hvad lever du? Jeg kaster med en sten i. Kender du dem selv egentlig? Hvorfor ligger der så mange sten hernede? Løj! Der er noget, der er mere spændende. Er det ikke rigtigt, når man kommer herover? Sten! Og så er det bare i med dem. Hvad er det egentlig, man laver her? Hvad er det egentlig, man har gang i? Sten! Hvor skal den hen? Hvor skal den hen? Sten, ja! Hvor skal den hen? Skal den hen? Ender man selv. Så hvor mange sten har du lige smidt ned? Så er jeg faktisk på vej ned til fodboldbanen. Det er noget med, at de lokale de spiller hver dag klokken 5. Og så er der nogen, der spurgte, om jeg ikke vil spille med. Så det tænker jeg, vi prøver at se, om de kan spille. Kan jeg se derinde? Jeg kan se, at der er nogen derinde. Det var meningen, at han skulle sove. Så vi kunne hygge herude. Det var ligesom i går. Det var også meningen, han skulle sove. Det kom ikke til at ske, det har man ikke set. Men han skulle have sovet i går. Så der kommer sådan en forret. Nej. Velkomstret. Inden der var ris noget. Så se her, hvad de har brød med smør på. Hvad har du fået? Jamen det er faktisk noget, det er noget koldt kyllingebryst. Så er det ikke varmt? Nej, det er koldt. Noget kød. Ja, langt om længe, og så er det dessert. Er den god? Mm. Det er chokoladekage med noget, med noget vanilje is ovenpå, eller hvad? Vi skal stoppe den her, min dreng. Vi lige går morgentur her klokken 7 om morgenen. Ikke med ned til stranden. Hamilton, kom. Kaster lidt sten i havet. Ja, man er dygtig. Lige få noget læ. Hamilton vil gerne lige have en og sidde lidt. Siger far, der er ikke nej til her i skyggen. Ja, solen er ved at komme frem nu. Nu giver man ikke det mere. Jeg ved ikke, om man kan se det, men derovre bagved, der er en anden ø. Og der skal vi faktisk hen i dag. Vi skal sejle ud med en speedbåd. Det tager åbenbart kun 5 minutter. Så vi kommer hen på en anden ø i dag. Er man klar til at komme på bådtur? Ja, vi skal hen på en anden ø og kigge. Så skal vi på tur. Jeg tror, vi skal med en lille speedbåd. Jeg aner selv ikke, hvad der skal ske. Skal vi nok med båden der? Bank! Ja. Hallo. Alle vil, bare hvis ikke det ville være så vildt, nej. Ja, nu er
er vi her. Ja, det var ikke så sjovt. Det var faktisk en lidt crazy tur på 5 minutter. Thank you. Nu er vi kommet på den lokale ø her. Det er ikke et resort her. Går vi lidt rundt i gaderne her. Ind til den lokale skole. Det var vores guide, der går foran. Spillede jeg fodbold med i går. Skolen. Og til far gå lidt. Skal vi ind på skole og kigge? En ny klasseværelse. Jeg ved ikke, om I synes, det er spændende at se med lige nu. Sightseeing på Maldiverne på de lokale øer. Som er lidt anderledes end der, hvor vi bor. Han går lige med flokken. Godt, Hamilton. Et par lokale, der følger efter os. Et par Messi-fans. Messi! Messi, Messi. Hvad ser vi har fundet her? Fodboldbane. Vildt nok, det er kunstgræs. De har kunstgræs? Ja. Ikke dumt. Hvor skal man hen? Nu gider man ikke det mere. Vi ses, Hamilton. Han går bare og hygger sig. Hænger ud med de lokale. Vi har spillet volleyball herovre. Og fodbold herovre. Inden til fanger jeg bare et rigtig godt point her, eller også er de rigtig gode. Hamilton, han mingler lige med dem alle sammen. Han vil gerne spille med. Var man lige ved damerne? Ja, spil lige volleyball, så vil man lige være med. Hvad siger man? Hvad siger man? Og det er bare ja. Deres flag, maldiviske flag. Står der mere travlt med at tage billeder af Hamilton. Vild sejltur med nogle store bølger. Ja, for han kunne heller ikke lide det. Vi skulle kun lige være her på øen i en time, halvanden. Ja, så ikke så lang tid. Nu er vi på vej hen til en eller anden strand. Det er det sidste stop på turen, det er stranden. Så skal vi tilbage til den vilde speedbåd, eller hvad det nu end er. Sjov vej til stranden er lige mellem alle palmerne. Og der er stranden. Jeg vil sige, den er bedre over på vores ø, er den ikke det? Der er lidt mere skrald her, du skulle lige passe på, han ikke... Nu er solen også ved at gå ned, så kan man ikke se vandet lige så klart. Vandet her er så også lidt mere beskidt. Han lige kom ud og bade lidt. Lige kom ud og bade lidt. Så nu skal vi faktisk tilbage. Vi skal lige gå... Ja, har vi gået en kilometer eller sådan noget. En kilometer tilbage, og så med båden. Det var nok det for i dag, så må vi se, hvad der sker i morgen. Så er det vores sidste hele dag. Vi har også halvdelen af i morgen. Vi skal først flyve klokken 4 eller sådan noget ind til hovedstaden. Og så skal vi vente der i en del timer. Solen er så skarp, jeg kan ikke se noget. Nå, der er han. Der er du. Det er sådan, at Hamilton han løb rundt ved vores husnøgle. Hvor er nøglen henne? Hvor er nøglen henne? Jo, den er her. Her. Bandit. Hvorfor ligger den derinde? Vi er i gang i spiliachi her. Det er en tæt runde. Det går lidt blandet. Jeg går efter fjerne her. Du skal kun have tre af dem, jo. Kom. Fucking on, man. Hvis man kender Yachty, så er moden til at strege. Hamilton løber bare afsted, han er så dygtig. Løbe, løbe, løbe. Man sover godt til middag, det gør man, når man har løbet så meget. Kom så. Godt, Hamilton. Så kan du spise lidt ekstra mad med alt det, du har forbrændt. Der sker ikke det helt store i dag. Filme lidt med stativet der, hvor Hamilton og Dorte var i poolen her. Der mangler lige et par sten her. Og der er mange. Og problemet er, at man kan ikke bare tage dem med hænderne, uden at komme under. Så det er en dykketur. Og så er det altså et all-inclusive hotel, vi er på. Sodavand. Får det en pineapple juice, en ananas juice. Så alt er altså gratis. Man kan bare gå ned og hente sig. Der er bedrukket mange sodavand og vand. Og hvad man nu kan finde nede i sådan en poolbar. Og så har vi selvfølgelig den store stjerne, Hamilton Junior! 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 Hvad er det, Hamilton? Hvad er det? En kat. Hvad siger en kat? Hvad siger en kat? Simpelthen sidste aften, sidste aftensmad. Ja. Og første gang, at lille mand han sover inden. Så har vi ro til at få spist. Efter vores aftensmad så vi lige en tur ned ved poolen, hvor vi kunne ligge ved et par solsenge ting. Så går vi tilbage til vores hytte, og så er døren altså åben, så er de i gang med at gøre klar
til et eller andet derinde. Vi vil egentlig bare ind og sove. Vi er ved at være lidt trætte, så vi kan nyde det sidste af dagen i morgen. Vi skulle bare lige vente 5 minutter, de var i gang med at line op til et eller andet derinde. Så det ser vi frem til at se, hvad det er for noget. Og her i mørket er han lige smuttet, ham der har lavet rummet. Filmer lige med en telefon her. Jeg har ikke kamera med ud. Oh, de har simpelthen bare lavet jern. See you soon. Så det var egentlig det, vi... Det er bare rigtig fint, men vi skal stå, han sagde 5 minutter, men det tog nok snart 5 minutter. Prøv bare, vi siger godnat. Så er vi på løbetur igen. Han begynder at løbe helt vildt her. Sidste morgenmad på Maldiverne. På din første tur til Maldiverne. Ja, når man har en Tanzania-trøje på. Den har man fået af nogen, der hedder Paluk og Momme. Ja, nogle YouTuber, der hedder Paluk og Momme, de har givet den til dig. En i baggrunden er, hun synes simpelthen, du er så sød. Går mig ikke lige den til dig. Gør de alle sammen. Du er sådan en lille charmetrol. En bil, du har der. En fin bil. Allersidste måltid på øen. Pomfritter og ketchup. Kan man godt lide ketchup? Kan du huske, hvor vi bor henne? Hvilket værelsesnummer vi har? Kan du huske det? Nu ser om du kan huske det her på sidste dagen. Ja, for det ligger lige et stykke væk fra morgenmadsbuffeten, vi har set på telefonen. Det ligger 700 skridt væk. Om det så passer 100%, det skal jeg ikke kunne sige. Ikke helt der. Hamson? Hammy? Hammy? Det er ikke der. Det er ikke her. Men det var tæt på. 2-3 huse mere. Ja, det var tæt på, man huskede det. Ja, det var kun lige 2-3 huse fra. Ja. Ja, det var så tæt på, men var dygtig. Det var man. Hvad laver man? Hamilton? Hvad har man gang i? Så, vi er i gang med at pakke. Prøv lige at gå udenfor. Håber, at I kan høre, hvad jeg siger. Det blæser en del herude. Det har blæst alle dage hernede. Det havde vi egentlig godt set på vejrudsigten. Men når det så er sagt, så har det faktisk også været rart, at det har blæst en lille smule hernede, for temperaturen den er høj, og det er som om, at solen den bare rammer på en anden måde her, end den gør, når der er varmt derhjemme. Inden vi tog afsted, der holdt jeg meget øje med vejrudsigten for ligesom at se, jamen, hvilket vejr kunne vi risikere, eller ville vi få hernede, når vi kom til Maldiverne, og der stod bare regn, skyde og regn. Så hvis der er noget, jeg har lært, så er det, at på Maldiverne, der kan du simpelthen ikke tjekke vejrudsigten, regn med det, der står der, for det har nærmest ikke regnet overhovedet. Jeg tror, det regnede lidt om natten en gang imellem, og den første dag, da vi kom, der drøbede det, eller der regnede det faktisk en lille smule, og der tænkte jeg bare, shit mand, kommer det til at regne hele ugen, men fra dag 2 af, så har det simpelthen bare været sol. Det er selvfølgelig lidt anderledes at rejse med et lille barn, end at man rejser. Kun to kan gøre lige præcis, hvad man har lyst til. Alt skal jo ligesom planlægges efter den lille gut der, så vi kan ikke bare gøre det ene og gøre det andet, som vi måske kunne en gang. Og det har også været skønt at have ham med. Han er jo bare en lille charmetrol, og alle der er nede på øen har bare elsket at gå rundt og lege med ham faktisk. Så han har faktisk været dejligt nemt at have med. Han er ikke så generet, så han går bare over til folk og vinker til dem, og ja, det har været skønt, selvom der også er nogle tidspunkter, hvor man godt kunne tænke sig, at han bare kunne sætte sig ned i hjørnet og ikke rigtig lave noget, så vi også kunne slappe en lille smule af. Men nu nyder vi de sidste par timer her på øen, og så skal vi altså hjem mod Danmark. Ja, vi vil være klar til at tage afsted. Så skal vi til Danmark. Det er Hamilton, der kører bil. Så vi kommer sikkert frem. Er I klar? Farvel. Hej. Would you like to keep your bag in there? Så sidder vi i lounge i Malé, lufthavn, hovedstaden på Maldiverne. Lidt lækkert. Hun hygger. Vi hygger med lidt iPad. Så vi tjekket ind i en anden lounge her i Malé Airport, og der er en, der er træt. Den her lounge er lidt bedre end den anden, vi var ved lige før. Men jeg tror, den i Dubai, den skulle være en del bedre. I Dubai. Det her er lidt en anden lounge, end den vi har været ved i Malé. Det er alt det heroppe, også helt nede bagved der, og helt der. Det er spisesteder, man kan gå hen og spise. Så nu har vi slået lejr her, og skal vente her i 5 timer. Vi skal flyve om 6 timer, men om 5 timer skal vi nok ned til gaten, så det er en lang rejse i dag. Klokken 6 om morgenen. Mm.
er vi kommet til Danmark. Ja, så røg kufferten. Vi prøver igen. Så er vi i Danmark. Kæmper man sig. Dorte, der har parkeret bilen, så hun er den eneste, der ved, hvor den er henne. Dorte og Hamilton gik videre. Tænker, det er mig, der skal finde den. Jeg har slet ikke været hernede før. Og der vildt, det var mig, der skulle finde den. Så den også. Så. Er vi kommet hjem? Spiser lidt chips. Er vi kommet hjem fra Maldiverne? En dejlig uge? Ja, det har været skønt at have dig med. Og du har været så god? Ja. Altid lidt svært at rejse, ikke, når det er en lang rejse, men du har været god dernede. Du har været en lille charmetrol. Nej. Jo, du har. Du har simpelthen været en på alle. Alle har bare kunne lide dig dernede. Men vi er kommet hjem efter en dejlig uge på Maldiverne. Det har været fantastisk. Men vi håber, at I har nydt at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. Og gå ind på briseshoppen.dk, hvis I vil have fat i noget fodboldudstyr. Og ind på briseakademiet.dk, der kan man tilmelde sig vores endags camps rundt i hele landet, hvis man gerne vil spille noget fodbold sammen med mig og alle mulige andre. Ellers så håber vi bare, at I har nydt at se med, og så ses vi bare i den næste video. Ha' det godt.